God aften derude. Jeg hedder Mads Bo, og jeg har taget min gode ven og kollega Jesper Pedersen med i køkkenet. Og det har jeg, fordi vi skal fejre mit 20-års jubilæum. Det er sådan, at jeg drak min første juice for 20 år siden. Og derfor så kommer vi til at lave sådan en hel kavalkade af greatest hits opskrifter. Og som altid, så kommer vi også til at fyre en masse konkurrence af. Og jeg vil også dele nogle af de, synes jeg, vigtigste erfaringer, jeg har gjort med de sidste 20 år i den her sundhedsjungle, som vi jo i virkeligheden befinder os midt i. Og jeg tænker, vi starter med en konkurrence, og det bliver på min favorit slow juicer, Hurum H320. Så ønsker du at vinde den her, som findes i 3-4 farver, så ja, der er frit valg på alle hylder, men ønsker du at vinde den, så skriver du lige, hvilken by du kigger med fra i kommentarfeltet. Og så følger vi med herover, og så trækker vi en vinder, når der er gået cirka en times tid. Så trækker vi en vinder af den her fantastiske slow juicer, som jeg er simpelthen så glad for. Og lige meget hvor jeg kommer hen, så møder jeg folk, der fortæller mig, hvor glade de er for den. Så det er jo bare fantastisk. Og det er jo det, Hyon Life kan, vores webshop. Det er, at vi udvikler pick and choose, alle de her bedste produkter. Og det er jeres sikkerhed for, at det er kvalitet og kvalivare. Og der vil jeg lige sige den omgang, at jeg jo selvfølgelig er oprindeligt uddannet automekaniker. Så jeg kan godt lide at magt og pille og få det skilt ad og gøre, hvad jeg kan for selv at splitte af. Og der har jeg den her maskine, altså mine varmeste anbefalinger. Den er fed, fordi den fungerer lidt som en kaffemaskine, hvor vi simpelthen bare vipper tingene op i beholderen. Det er sådan, at der er en 2-liters beholder her. Vi kan jo starte med den første opskrift. Vipper tingene op her, som det er. Og så chopper maskinen det mindre stykker. Så kommer det ned i selve juice-modulet hernede. Og det er jo så her, vi presser det. Vi koldpresser det. Så man skal ikke stå og fodre, man kan bare vippe alting op, tænde for maskinen, og så står den simpelthen bare og knaver det. Og den har altså en udnyttelsesprocent mellem 65 og 70, så det vil sige, kommer du 1 kilo planter op i beholderen op, så får du altså omkring 700 ml saft ud på den anden side. Det synes jeg er ret fantastisk. Som jeg ser det, så er det en game changer, når vi snakker juicemaskiner. Og min anke sådan ved slow juicer, det er jo sådan de første 10 år, jeg lavede juice, der var det jo på en centrifuge, hvor det bare sagde, og juicen bare stormede ud. Og det synes jeg var ret fedt og ret maskulin og sådan noget. Så ligesom om, da vi så skulle i gang med slow juiceren med sådan et engangshul, og det var sådan lidt mindre maskulin at stå der og meditere samtidig. Men den her synes jeg er fed, fordi jeg kan tænde for den, og så kan jeg gå ud og hænge vasketøj op. Ikke fordi det altid er mig, der hænger vasketøj op, men du ved, så kan jeg lave noget andet eller lave aftensmad. Og vi gør faktisk rigtig tit det, at vi laver juice derhjemme i forbindelse med vores måltider. Så det er en af de ting, jeg har fået op under neglen, det er, hvis vi ønsker at værne om vores blodsukker, og det vil jeg virkelig anbefale, fordi det er så mega, mega, mega vigtigt. Og ikke kun, hvis du har diabetes, eller hvad ved jeg. Det der med virkelig at værne om vores blodsukker, det der sker, når vi drikker en juice, det er jo, at det påvirker vores blodsukker i særdeleshed, hvis vi drikker den på tom mave. Så rigtig ofte derhjemme, så drikker vi vores juice sammen med et måltid. Så det vil jeg virkelig også anbefale dig at gøre, fordi vi får meget mere stabil blodsukker. Men lad os starte med første opskrift her, og jeg var jo lidt i vildrede. Jeg havde tænkt, at vi skal lave Pink Passion, fordi du ved, den har vi lavet en million gange, når vi er ude til arrangementer, og du er jo tit ude og lave den, eller Power Shot, men så var jeg sådan lidt, den har I sgu set for mange gange. Så laver vi Carrot Classic. Den har vi også lavet mange gange, men jeg synes, den er fed. Og Carrot Classic er jo oprindeligt, så er Carrot Classic opskriften jo gulerod og æble og ingefær. Det er jo sådan en amerikansk klassiker, som var kæmpestor, da jeg startede for 20 år siden. Og så sad jeg jo der med min Crazy Daisy hjerne og tænkte, hvordan kan vi pimpe den? Hvordan kan vi tune den? Og det jeg tænkte, det var, at vi laver sgu en version med udrykning. Og måske du har gået på Crazy Daisy nogenlunde samtidig, som jeg gjorde. Ellers så kan jeg fortælle jer, der findes en drink, der hedder Brandbil, som er Jägermeister og rød sodavand. Og den har man så lavet en lille krydset ud på, ved at lave en med udrykning også. Og det er jo så vodkaen i den drink. Men her, der er det faktisk den røde peberfrugt, det kan alle se. Og det er gurkemejen, som vi har liggende her. Der skal 6 cm i den oprindelige opskrift. Nu laver jeg halv dosis i dag. Og så skal vi også have noget limefrugt dernede. Og den kommer vi også i med skrald, så der kommer, fordi det er en halv opskrift, så kommer jeg en kvart lime i. Vi kommer også lidt citroner ned. Sådan der. Og så kan vi lige putte et æble herned, og så er vi klar. Så den opskrift her, det er en Carrot Classic med udrykning. Og den smager fantastisk, og det er jo sådan en, du virkelig også har meget erfaring med, når du er ude. Er det ikke rigtigt? Jo, altså, jeg synes også, den smager rigtig godt, chef. Den går ren ind. Godt sagt. Godt sagt. Det har du fortalt mig, jeg skal sige. Den smager himmelsk, og man kan sagtens give en gas med både ingefær og guacamaya, hvis man er til det. Ja. Ja. Og som I kan se, så det pulp, der kommer ud her, det er altså lige så tør som savsmuld. Det er genialt, og det kan man også bruge til boller og supper og salater og hvad ved jeg. Nogle bruger det til ansigtsmasker. Det anbefaler jeg lidt igen med rødbede, som bruger den slags. Det giver en unaturlig sund kulør, hvis man bruger det til ansigtsmasker.
Yes. Så det her, det var altså en Carry Classic med udrykning. Og det er jo en opskrift, min far. Nu har jeg lige været inde og besøge min far i dag. Han er blevet 80. Han er ved at køre nogle kilometer, men han er stadigvæk frisk og going strong. Og det var sådan, da jeg startede med at holde de her foredrag for 20 år siden i Viborg Medborgerhus og Viborg Svømmehal, så stod han nede i hjørnet de første 3-4 år trofast og henvendte sig til lidt ældre publikum og lavede de her gulerodsjuice. Jeg snakkede faktisk om ham så sent som i dag, at vi skal have lavet et foredrag over på hans plejehjem, hvor han så skal lave gulerodsversionen over i hjørnet. Så, men det her, det er en fantastisk juice, som smager godt. Den er frisk uden at være for sur. Den er sødelig uden at være for sød. Og ja, den kan man altså fint drikke sammen med et måltid, for eksempel. Det kan man absolut. Og så skal vi jo også huske, du snakker lidt udenom, vi skal jo fejre dig i dag. Det er jo 20 års jubilæum. Oh, ja, jeg ved godt, du er lidt for lejen, ja, du ved. Men ja, så er det godt, jeg kan stå her og rose dig og give dig komplimenter. Ikke? Så det skal vi fejre. Det og skal så skal vi også lige huske, at der er nogen, der lige har hoppet ind her i de sidste par minutter. Så skriv endelig, hvor du kigger med fra. I kommentarfeltet, så er du altså med om en hurum juicer her, vi trækker lod om, når timen er slut. Så ja. Skriv, hvor I kommer fra. Vi laver masser af konkurrencer, men det er meget vigtigt, at I lige skriver det, og det er hovedpræmien i aften. Hvor er folk med fra? Jamen, det er jo nemlig det, vi kan se. Der er gang i den, ikke? Der er Aarhus og Frederikshavn og fra Horsens Nordjylland. Og Skibby. Ja, jeg har sagt til alle nordjyderne, de skal være med i dag. Ballerup, Ishøj og så videre. Kolding. Der er i hvert fald hul igennem, så meget kan vi konstatere. Men det er ikke nogen hemmelighed. Det var lidt svært for mig, da jeg skulle forberede det her Facebook Live, hvor jeg sad sådan og tænkte, okay, nu skal jeg finde mine 8 favoritopskrifter, eller dem, jeg er mest stolt af, eller dem, jeg synes, der smager bedst. Og det er klart, Pink Passion, det er den juice, vi har lavet allermest, ikke mindst fordi jeg har kørt for Philips i mange år. Og der har jeg lavet den rigtig mange gange. Og den er faktisk blevet kåret 3 gange som verdens bedste juice i løbet af de sidste 20 år. Og jeg skal være ærlig om det mig selv, der har kåret den til det, men det må man gerne, når man laver juice i så lang tid. Men jeg sad altså og bladrede de her forskellige opskrifter igennem og tænkte, ej, den skal jeg helt klart lave, og så bladrede det videre. Ej, det skal jeg simpelthen også lave, den her. Så, men det er altså det er de opskrifter. Og det er sådan, at vi kommer til at køre en konkurrence på en bogpakke også i dag. Den venter vi lige. Skal vi ikke vente 5 minutter med den? Det er nok en god idé. Men jeg tror bare lige ganske kort, at jeg vil give en hurtig gennemgang. Det er sådan, at vi kører bøgerne til 100 kroner i dag. Så lige meget hvad for en bog du vælger af mine bøger, så kan du få dem til en 100 mand. High and Juice, det er jo der, det hele startede. Den er til juicemaskinen, så den er fyldt med juiceopskrifter. Klart fedeste bog omkring juice. Så kom High & Smoothie, som er til blenderen, så den er fyldt med opskrifter til blenderen, og det er med kanel eller gris og kakao, og ca. 50% grøntsager, 50% frugt. Så kom Supergrønne Juice og Smoothie, som er en bog med endnu flere grøntsager og ukrudt. Så her der finder vi brændenælder, mælkebøtter, skvalderkål og vejbred og hyben. Så kom der en bog omkring fastføde, fordi rigtig mange spurgte, Mads, lever du så bare af juice? Og jeg plejer altid at joke lidt, når jeg holder foredrag og siger, ja, det skulper lidt, når jeg løber. Nej, jeg er også til fast føde, og i den her, der finder jeg så nogle af mine favorit madopskrifter, som er super nemme at lave, som er lavet af en tidlig automekaniker. Så er der kapitler og en opsummering af meget af den viden, jeg har fået de sidste 20 år. Så er der Flydende Magi, det er en opskriftsbog til bøger, til børn. Det er jo tæt på. Det er en opskriftsbog, der er designet til børn. Eller hvis man er mand og slet ikke er vild med grøntsager, så kan man også godt starte med Flydende Magi. Så er der Powerblending, som er lavet en madopskriftsbog, som jeg har lavet til blenderen herover. Så der er altså ikke nogen smoothies i den her, men det er mere sådan rødbedebøffer og fiskefrikadeller og kager og hvad vi har. Så var der også lidt med de her diabetikere, og så tænkte jeg, så vil jeg rigtig gerne lave en bog til dem, fordi vi er faktisk, hvis man tæller folk, der har prædiabetes, med omkring 750.000 i Danmark. Tænker, så laver jeg en bog til dem. Så det her, det er bogen Verdens Grønneste Juicer og Smoothies uden frugt. Så det er ren grøntsager. Og så er der Shortcut, som er min seneste bog. Og det, der er unikt ved den her, det er, at det er selvfølgelig smoothie opskrifter, alle sammen opskrifter på blenderen, og så er det 4 ingredienser og vand for hanen. Så der har jeg ligesom spurgt mig selv, hvor simpelt kan det gøres? Og det gjorde jeg, fordi jeg var ude og holde foredrag på teknisk skole. Jeg kan ikke huske, var du med? Det var det da. Det var sammen med dig. Ja, jeg plejer at være med. Ja, ja. Du slipper ikke for mig. Nej. og så sad jeg sådan og tænkte, okay, jeg vil så gerne hjælpe de her. Det var mekanikerstuderende, så jeg havde sådan virkelig, det var virkelig, det var, de havde en stor plads i mit hjerte. Jeg tænkte, hvor simpelt kan man gøre det for dem? Og så tænkte jeg, jeg laver den her bog til dem. Men har efterfølgende fundet ud af, at den duer også fantastisk til travle forretningsfolk og så videre. Og så er der indkøbslister og så videre. 4 ingredienser, som du kan finde i den lokale købmand, og vand for hanen. Det er simpelt. Yes. Fedt. Jeg skal lige huske at sige også, at folk kan jo stille spørgsmål i aften, hvis ja, de har spørgsmål. Ja, ja, og jeg ja, ja. Har faktisk selv et spørgsmål, lige ja. Apropos Gurkamai. Den ja. Har du altid lært mig med også erfaring fra mig selv, at man skal smide den i sådan halvvejs. Ikke? Det er godt, ja. Men det der med Gurkamai, er der noget med, at den skal enten varmes op, eller noget sort peber? Folk spørger jo lidt sådan, ja. Hvad er din holdning jamen, sådan, til ja, lige med Gurkamai? Det er sådan set ikke min holdning. Jeg har jo i mange år anbefalet, at Gurkamai enten skal svitses på en pande, eller der skal tilsættes sort peber. Så I vil også kunne finde nogle tekster rundt omkring på nettet, hvor jeg har skrevet det.
men efter at have konfereret med min gode ven og sundhedsnørd Omar, så lærte han mig, at det kun, når det er stødt gurkemeje. Det vil sige, når vi arbejder med frisk gurkemeje, så indeholder den alt det, der skal bruges for at kunne optages i kroppen. Så den behøver ikke sortpeber. Den behøver ikke at blive svidset på en pande. Det er kun, når det er tørret gurkemeje. Yes. Og det er nemlig rigtigt, det der med at putte den i nogenlunde midt i forløbet. Og det er jo fordi, hvis jeg putter gurkemeje ned som det første, så vil den farve hele maskinen orange. Putter jeg den ned som det sidste, så vil jeg få den på fingrene, når jeg skal til at gøre maskinen ren. Så det der med at få nogle ting derned, og så gurkemejen i, så nogenlunde midtvejs, og så meget gerne noget citrusfrugt, fordi citrusfrugt kan være med til at faktisk at skrabe farven af igen. Så det er super, super godt spørgsmål. Det er dejligt, du vil stille spørgsmål. Ja, jamen, det er det. Ja. Ja. Men det er også bare at inspirere folk til at sende nogle spørgsmål ind til os. Vi svarer på så meget, vi kan, og jeg vil også sige, at jeg ved, at Mads, inden han går i seng i aften, det sidste, han gør, det er at læse hele kommentarsporet igennem. Det. Så hvis I har lyst til at skrive noget til ham, jeg mødte ham igennem de sidste 20 år, eller en tillykkeønskning, så ved jeg, at han personligt sidder og læser alle sammen igennem i aften. Det er nemlig rigtigt. Lige præcis, men jeg tror, vi skal videre, eller skal du smage den? Her? Hvad siger du til den? Den ser rigtig flot ud. Ja, tak. Ja. Så det var lidt svært at vælge de her ting, men jeg vil også gerne, og det ligger mig faktisk også rigtig meget på sinde, jeg vil rigtig gerne takke alle de mennesker, selvfølgelig jer, der sidder derude, som stemmer på os, og som handler i vores webshop, og gør, at vi stadigvæk er i live som virksomhed. Alle jer, der er fanebærer ude i virksomheden, om det er juicebar, om det er foredrag, I sælger ind til jeres chefer. Alle jer, der har støttet mig og sendt mig tilkendegivelser, positive og negative ting, jeg har lært af, og stille spørgsmål til mine foredrag. Det vil jeg gerne sige, jeg vil rigtig gerne sige tak til jer. Jeg vil selvfølgelig også gerne sige tak til dig, Jesper, og til alle ansatte, tidligere ansatte, alle de hundredvis af frivillige medhjælpere. Det er sådan, da vi startede Hiren Live for 20 år siden, der var det en organisation, hvor vi havde arrangementer hele tiden, hvor vi bookede alle mulige store navne ind. Så der har vi haft brugt rigtig mange frivillige medhjælpere, og det er bare så fedt, at der er så mange gode mennesker omkring mig, fordi folk siger, ej, det er godt nok utroligt, det du har skabt de sidste 20 år, men det er sindssygt vigtigt for mig at sige, at det er sgu ikke noget, jeg har skabt. Jeg har haft nogle idéer, og så er der nogle mennesker, som har trådt i pedalerne, og som har hjulpet mig på daglig basis med at få det her ting til at ske. Altså sådan en aften som i aften, der er vi 7 på kontoret. Så ja. Og det kræver en lille smule forberedelse også at få sat op og så videre. Og der har jeg heldigvis også nogle gode mennesker. Men skal vi ikke rykke videre? Jo, jeg synes det. Jeg kan også lave lidt, bare så det ikke er dig, der kun skal lave det hele i aften. Ja, men det er fint. Eller, hvis du laver en smoothie, kan du ikke lave en jo, jeg kan gå i gang med at lave en beaded smoothie, som jo er fantastisk lækker. Og jeg vil også lige sige, at apropos af opskrifter, det hele bliver sendt ud i morgen tidlig, så I behøver ikke svare eller skrive ind i kommentarfeltet. Bare gå ind og tilmelde jer nyhedsbrevet, hvis I ikke allerede er tilmeldt. Så får I alle opskrifterne derinde og replay også på hele aftenens chance. Ikke? Det er tit det spørgsmål, vi får, så det er rart lige at fyre den af. Ja, helt klart. Men lad os lave en beat it, som jo er en af mine egne favoritter også. Og jeg vil også våge at påstå, at jer, der kommer med til vores foredrag, der kunne jeg godt finde på at lave den faktisk den aften. Det kunne det du godt finde på. Ja, det kunne jeg faktisk godt finde på. Jeg skal lige klare den med dig. Men det er sådan, at vi kommer faktisk ud og holder nogle foredrag i efteråret. Vi holder ikke mange, vi holder 4 arrangementer. Et i Aarhus, et i Kolding, et i Køge og et i København. Og der er altså ikke helt lige så mange pladser, som der plejer. I hvert fald ikke på nogle af lokationerne. Så det er ikke sådan, at man bare kan læne sig tilbage. Og vi har solgt 3/4 af alle billetterne. Så hvis I kunne tænke jer at komme med, så smut lige ind på Hiren Live og bestil et billet. Det koster 199 for et foredrag på 1,5 time. Og det foredrag, jeg kommer til at holde denne gang, det er et nyt foredrag. Det hedder High on Energy. Og det er med fokus på de her basale ting. Så det her med juice og smoothies, det bliver sådan en lille tryllestøv, vi drysser ud over det. Men ellers så bliver det meget med fokus på energi. Og det er et af de foredrag, som jeg er kommet ud med rigtig meget. Jeg er allerede kommet i gang ude ved virksomhederne, så det er mega fedt. Og det har vi altså mulighed for at invitere jer med til åbent her til efteråret. Og jeg synes, skal vi ikke klæde nogle billetter afsted? Jo, lad os gøre det, men lad os lige lave en smoothie først. Den skal de lige have lov, og så fyrer nogle billetter. Det er en cliffhanger. Ja, yes, så der er mulighed for der er mulighed for lige her, kom over på TV2. Vi kører videre med vores Beat It smoothie, som er jo fra Hiren smoothiesbogen, og vi vil have noget rødbede i. Rødbeden her, den er økologisk, så den er egentlig bare lige skåret inderne af og skyllet grundigt. Vi står ikke og skræller den. Nej. Så det er lige vigtigt også at være opmærksom. Rødbeden er en meget undervurderet rødfrugt trods nationalfarven. Den er god til alt, hvad der er noget med blodet at gøre. For højt blodtryk, for lav blodmængde osv. indeholder store mængder jern. Ja, den kan noget. Den er fantastisk. Den er også flot til at farve, det skal vi også sige. Ja, det er rigtigt. Limen har jeg lige sådan grovskrællet, jeg har snydt lidt på forhånd, så der er lidt skræl på stadigvæk, men ellers så er den fin grovskrællet. Det kan godt smage lidt for meget af, når man blender det i forhold til, når man juicer det. Så det er vigtigt lige at kende forskel på det, hvis man er ny i universet og sidder ud og kigger med. Så skal vi have lidt avocado i, og den kan vi presse ned sådan her. Det er dejligt nemt, så er der styr på det. Og så tænker jeg også, at vi skal måske have lidt spinat i. En lille håndfuld spinat eller to.
afhængig af hvor store hænder man har. En god ting med sådan noget som spinat og andre ting, krydderurter og sådan noget, det er faktisk at smide det lige sådan lidt ned i kanden, fordi hvis man hælder lige som det sidste, så kan man godt have en tendens til lige at sætte det fast i låget heroppe også. Det er rigtigt. Yes, Jesper, hvor lang tid har du lavet juice og smoothies og sådan noget? Fordi du søgte jo faktisk arbejde. Ja, det gjorde jeg. Det var det vildeste guldkort, vi fik på hånden. Du kontaktede os, så sagde du godt kunne tænke dig at komme ind og lave noget juice og smoothies for. Ja, men jeg ville være et guldkort, uanset hvor jeg kommer hen. Det er ikke men jeg har haft kanon god erfaring med at drikke juice og smoothies i forhold til min egen blod faktisk. Vi kunne måle, at der var en kæmpe forskel bare på en uge, hvor jeg begyndte at drikke juice og smoothies. Jamen, jeg kan huske det. Det der kontrol. Ja, det var vanvittigt. Så der skete noget, og så tænkte jeg, det må jeg blive klogere på, og så måtte jeg jo søge eksperten i Danmark. Ja, for det er jo dig, der er altid. Ja. Ikke, er det 8 år eller noget? Ja, det er noget af den stil, jeg har været med, ikke, og drukket juice og smoothies i 10 år cirka. Ja. Så det er sjovt. Vi også godt fejre det i aften. Det fejrer vi også. 10 års jubilæum. Ja. Vi skal videre i programmet. Vi vil have lidt ingefær i os. Der kan man jo selv styre mængden derhjemme. Igen, det er økologisk. Jeg tjekker bare lige, ser den fin ud. Det gør den. Så smider vi den ned som den er. Super antiinflammatorisk. Absolut. Til at bekæmpe inflammation, bakterietilstand osv. Forebygger gigt og køresyge og... Ja, men den sidder, det er jo sådan ommerne og leksikoner, når du er i nærheden. Det er fantastisk. Ja, men det er jo det. Jeg fik lyst til at sige, at den også er god til mænd, der skal sove ind om natten, fordi den stimulerer vores kredsløb og sikrer, at vi får pumpet blod rundt i alle dele af kroppen. Så. Ja, det er jo dejligt, vi skal sove sammen i dag så også. Vi smider lidt jordbær i, og det er frosne jordbær, vi bruger. Vi kunne også bruge andet frost, men de er blevet sådan halvoptaget. Ja. Og så er vi faktisk der, hvor vi ligesom er i mål med opskriften. Hvis jeg nu var derhjemme og var lidt fræk, så kunne jeg godt finde på lige at smide lidt ekstra på topping. Det kunne være lidt proteinpulver eller lidt kollagenpulver eller sådan noget. Men det har vi da. Vi har da vores protein. Og yeah. Det kan vi da godt gøre i dagens anledning. Ja, det. Boom, så er vi i gang. Ja, der har jo været en lang periode, hvor vi ikke har haft det på lager. Ja. Men det har vi altså igen nu. Vores egen protein, veganske protein, som faktisk, synes jeg, fungerer i en smoothie. Jeg synes... Meget af det veganske proteinpulver, der findes derude, det bliver sådan støvet og melet, og selvfølgelig kan du smage, at det er i, men jeg synes, det smager fantastisk, og så er det bare mega fedt. Det er perfekt. Baseret på hamburgerer. Vi har lidt forskellige på tilbud inde på shoppen også, så hop ind og kig, ikke lige den der med en anden proteinpulver. Men, og det er bare highandlife/tilbud, highandlife.dk/tilbud. Det er sådan, det skal være, Vi smider lidt havredrik i her fra Naturlig. Man kunne faktisk lave sin egen havredrik på blenderen her, hvis man vil. Vi arbejder i dag på en Vitamix A2500, som er en fantastisk maskine, der har tre programmer. Den har et suppeprogram, et smule program og et isprogram. Så hvis man laver sin egen havredrik, så er det simpelthen bare havregryn fra posen, lidt vand fra vandhanen, eventuelt lidt isterninger. Salt kunne man tilføje, en dadel, hvis man gør lidt sød. Så kan man altså lave sin egen, men i dagens anledning bruger vi den her. Og så skal vi egentlig bare i gang med at blende den, og så er vi klar til at drikke den lige om et øjeblik. Og det er ikke som behøver så at lave plantemælken først, og så bagefter putte de andre ting i. Det er faktisk at lave plantemælk på samme tid med blender de andre. Det er genialt, ja. Vi har staven her, vi kan bruge, hvis det er sådan lidt mere cremet ting. I det her tilfælde vil jeg egentlig bare sætte den på smoothieprogrammet, og så giver vi den gas. Så er vi godt kørende. Og det er det, der er genialt ved de her Vitamix, det er, at mange af dem har programmer, så man ikke skal tænke så meget. Man skal egentlig bare tænde, og så slukker den af sig selv. Ja. Og så skal vi lade den blende færdig, eller skal vi hoppe videre i programmet, tænker du? Vi giver den lige 10 sekunder. 10 sekunder. Men nu hæver den farten her. Det gør den. Og som vi har nævnt før, så er knivbladen på en Vitamix ikke skarp, så den skærer ikke tingene i små skiver. Den pulveriserer tingene og nedbryder til det, der hedder cellulært niveau. Yes. Og det er det, der gør, at vi kan blende en rødbede til den der konsistens på, hvad var det, 15 sekunder? Noget i den stil, ja. Den skulle have haft 50 sekunder for at være perfekt, nu er den i hvert fald drikkeklar, sådan rent synsmæssigt. Jeg vil bare lige fortælle om min rejse, fordi den startede jo sådan for alvor i 2003, altså for 20 år siden, september, hvor jeg var på et kursus med en fyr, der hedder Anthony Robbins, hvor vi fik sådan en 10-dages udfordring, hvor vi skulle leve af planter i 10 dage, og på det tidspunkt kendte jeg til rød peber og banan, så jeg var sådan lidt, men alligevel så gjorde jeg det. Vi havde lige gået 10 meter brødglødende kul, så jeg tænkte, det kan jeg godt. Så jeg gav den fuld gas med planter og var efterfølgende på besøg hos min søster, som boede i England på det tidspunkt, hvor jeg blev serveret en meget kålagtig juice, også med rødbede og så videre. Den smagte ikke fantastisk, men jeg kunne se fidusen i det der, og straks jeg kom hjem, så begyndte jeg jo at finde ud af, hvad findes der af juicefolk rundt omkring i verden, og begyndte at følge dem og låne de bøger, jeg kunne finde på biblioteket, og begyndte at presse de her ting. Og det var egentlig der, rejsen startede. Og jeg synes jo, hele verden skulle vide de her ting, og jeg kan huske sådan et tidspunkt, hvor jeg var nede ved en lokal grønthandler for at købe grøntsager der fredag eftermiddag. Jeg stod i min overholds, jeg var mekaniker på det tidspunkt, og ham der købmanden, han kiggede bare på mig, og sagde han, har du en hest? Og sagde han, nej, vi skal hjem og sådan en hyggeaften, vi skal hjem og se X-Factor, og så slæbte jeg afsted med grøntsagerne der, og da jeg så kom igen næste morgen, der var han bare sådan, hvem er du? Sådan en 23-årig automekaniker med afbladet hår og så videre. Så, men han blev glad for mig, fordi Viborg er nok en af de byer, hvor der bliver juicet
allermest. Det var i hvert fald meget intensivt med foredrag, og jeg vil sige, det skulle lige løbes i gang, lad mig sige det sådan. Jeg kan huske, et af de første foredrag, jeg holdt, der var omkring 4 mennesker i lokalet, og da jeg så begyndte at tale om rødbeder, så smuttede halvdelen, så var der 2 tilbage. Så jeg var meget opmærksom på at få noget feedback fra de der folk, der var begyndt at drikke juice, hvad de ligesom havde fået ud af det, og noget af det, jeg hørte igen og igen og igen, det var folk, der sagde, min mand er begyndt at spise grøntsager, mine børn er begyndt at spise grøntsager. Nogle af mine kammerater sagde, hvad har du gjort ved min far? Han har været til dit foredrag, nu har han købt en cykel. Og du ved, det er jo en trojansk hest, som jeg ser det, fordi det simpelthen ændrer vores, ikke kun fysiske, men også mentale tilstand. Og det er enormt kraftfuldt. Og noget af det, jeg også hørte, det var folk, der var begyndt at kunne læse underteksten på tv'et igen, efter de har drukket juice i 10 dage. Og det var jo også noget interesseret i. Så spurgte jeg, hvad de puttede i, og det var rigtig ofte gulerødder, de puttede i deres juice. Og det er jo tankevækkende, når vi kigger ind i salen på en gulerod, hvor meget det ligner vores øje og vores pupil, og fandt ud af, at de er kanon gode for vores syn, og ikke mindst vores nattesyn. Ikke fordi vi skal til at lave paralleller til alle de her ting, det vil jo stikke af, men det vi i hvert fald ved, det er, at sellerien er rigtig god for vores led og så videre. Prøv at se, venner. Det her, det er byggematerialer. Og jo flere måder, vi kan få de her planter på, jo bedre. Vi skal jo ikke gnave os igennem det hele. Det er også rigtig fint at få det i flydende form, så længe det ikke kun er flydende form. Så jeg er juicemand, der hader juicekurer. Bare fordi noget er godt, det betyder ikke, at mere er bedre. Så drik en juice, og så spis en masse planter. Skal vi alle sammen være til at være vegetarer og veganer? Nej. Det er ikke, som jeg ser det, så vil det være, i hvert fald ikke i den her inkarnation. Så kan det være, at der lige går nogle inkarnationer, men det er måske lidt større perspektiv. Men personligt har jeg været vegetar i 3 år, for noget, og det fungerede virkelig dårligt for mig, og jeg blev dårligere og dårligere til at regulere stress, jeg blev mere og mere træt. Mine afgiftningsprocesser fungerede ikke ordentligt, og det er jo selvfølgelig, fordi der er en række aminosyre, der skal være til stede for, at vores lever fungerer ordentligt blandt andet. Og så handler det jo også om vores livsstil, og vi er alle sammen forskellige. Så det, der virker rigtig godt for mig, det er masser af planter, og en lille smule kvalitetskød, bum, en gang imellem. Så det er sådan mit syn på kød. Jeg bliver tit spurgt, Mads, er du så vegetar? Og siger, nej, det er jeg ikke. Jeg er fleksitar. Og som jeg ser det, så er en fleksitar en person, som er super fleksibel, som spiser det, han har lyst til, når han har lyst til. Bum. Så ja. Så det var sådan lige noget af rejsen i hvert fald. Men ellers så vil jeg sige, jeg har interesseret mig lige så meget for den mentale del, som jeg har interesseret mig for den fysiske del. Jeg har bare ikke delt så meget om det rundt omkring, hvor jeg er kommet, når jeg har holdt foredrag og så videre. Men jeg har så fået på den anden side af 1000 timers terapi. Det siger måske lidt om, hvor crazy jeg er. Mm-hmm. Og uddannet coach og har lavet alle mulige ting og uddannet mindfulness og så videre. Så hele den der del, den jeg starter alle mine foredrag med at sige, at 80% af det, der er sundt, det sidder mellem ørerne, at vi har det godt. Det handler om kærlighed, og det handler om selvrespekt til andre, men respekt for andre, men i særdeleshed også for os selv, fordi hvis vi virkelig respekterer os selv, så er der nogle ting, vi simpelthen ikke kan få os til at putte i kroppen. Så det handler rigtig meget om kærlighed og respekt over for os selv. Og jeg er meget stor fortaler for Arvind Larsen, som stiller det op på den måde, hvor han siger, i forhold til det her med selvtillid og selvværd, hvor han siger, det handler om, at du kan være noget for dig selv. Når du kan være noget for dig selv, så får du selvværd. Så du skal være noget for dig selv. Du skal kunne tage dig af dig selv. Især i den verden, vi lever i 2023, hvor alt går så skide hurtigt, og alle vil have os opmærksomhed osv. Vi skal tage os af os selv. Vi skal være noget for os selv, og når vi kan være noget for os selv, så begynder vi at få tillid til os selv, så begynder vi at få selvtillid. Og når vi kan være noget for os selv, og vi begynder at få tillid til os selv, så begynder vi at få selvrespekt, og det er der, vi skal hen. Også når vi snakker sundhed. Så det var en lidt længere snak. Men, Apropos foredrag, så lod vi nogle billetter. Ja. Så det tænker jeg lige. Du stod sådan og tænker, hvornår kan jeg få den på det? Jamen, hvornår får jeg lov til at sige noget? Hvornår får jeg lov? Så jeg tænker, vi fyrer nogle billetter af. Vi har jo 4 byer, vi kører foredrag i, og man kan vinde nogle billetter faktisk. Så skriv i kommentarfeltet, hvem du gerne vil tage med. Du kan tag, hvis du kan finde ud af det. Det behøver du ikke tænke på. Ellers bare skriv personen på den, du gerne vil med. Så sender vi altså 2 fribilletter afsted her om ikke så lang tid til vinderen. Til enten Køge, Aarhus, København eller Kolding. Så skriv i kommentarfeltet, hvem du gerne vil have med, og så trækker vi en vinder lige om lidt. Ja, og man kan læse om det inde på highandlife.dk. Det kan man også. Nu skal vi videre, og nu vil jeg lave det er en smoothie, jeg laver rigtig tit derhjemme, og det er fordi, det er min dreng, jeg har en dreng, der hedder Bertram, hans favoritsmoothie, det er den her Kung Fu smoothie, og den er altså virkelig genial. Hvis man er typen, der laver de her meget sådan jobba-bananagtige smoothies til sine børn hver dag, så er det her altså et godt bud til et alternativ, som de fleste godt kan lide. Vi har en okay stor håndfuld spinat her. Vi har 2 bananer. Så det er jo ikke sådan en super grøntsagsagtig ting, men den smager virkelig godt. Og hvis du har smagt den der is, der hedder Kung Fu is, så vil du elske den her. Og det vi skal have i, det er noget rå lakridspulver. Vi skal have 1 teskefuld rå lakridspulver i. Og det smager jo af rustne søm. Altså det er jo det er fantastisk. Det er ekstremt sødt, og det kan også være med til at lokke smagen ud. Den der sødme, vi finder fra bananen af. Så skal vi have noget anis i. Ej, og jeg bliver så glad hver gang. Altså, jeg er jo tosset med lakrids, det skal jeg indrømme. Og jeg vil gå så langt at sige, at
lakrids, det er en del af min sunde livsstil. Og det provokerer nogle gange folk. Det at spise pizza kan også være en del af min sunde livsstil. Og det er fordi, jeg ønsker ikke at ligge på en 10 ud af 10 mulig. Jeg ønsker at ligge på en 8 ud af 10 mulig. Hvorfor? Fordi jeg ønsker at indgå i alle mulige relationer, og fordi min krop kan holde til det. Så jeg lever ikke 100% strict all the time. Jeg lever 80-20. Jeg kører efter 80-20-koncept, og det er også det, jeg vil anbefale dig. Medmindre du har nogle store udfordringer rent fysisk, så vil jeg da måske skrue lidt højere op for gashåndtaget, som jeg gjorde i starten. Jeg tror, nogle gange kan det være en god idé at være ekstrem. Ønsker man at flytte sig herfra og hertil, jamen, så kan det være en god idé at trække elastikken ud. Så jeg er sådan ret rolig, når folk de bliver ret ekstreme med deres kost, fordi jeg ved, det er et spørgsmål om tid. Men når vi så slipper elastikken, så har vi en tendens til at havne der, hvor vi gerne vil være. Så jeg er sådan okay med at stramme elastikken nogle gange, og lige stramme sig lidt ekstra an. Og det er jo også det, vi gjorde med vores juice up forløb, som vi har kørt rigtig mange af gennem tiden, hvor vi også var ekstrem i 10 dage. Fordi når vi så slipper elastikken, så har vi en tendens til at lande sådan lidt mere midt imellem. Så jeg tror faktisk, by the way, at rigtig mange mennesker lever efter 80-20-princippet. De har for bare fået byttet rundt på det, ikke? Så går de måske lige en tur med hunden, mens de tænker på, hvor mange store fadl de har tjent, eller så spiser de lige det æble, ikke? Og tænker, at det skal blive godt at komme hjem og spise en pose tips. Altså, jeg tror, hvis vi mennesker, vi passer på os selv 80% af tiden, og virkelig tænker over, hvad vi spiser, så er der også plads til, at vi kan spise nogle ting, som måske ikke er det bedste for os. Og mit råd, det er jo, når vi så spiser ting, vi godt ved, der ikke er det bedste, jamen, så skal vi jo nyde det. Så skal vi virkelig læne os tilbage og sige, wow, jumbo! Men hvad gør vi? Vi sidder jo i de der åbne kontormiljøer og kigger rundt, om der er nogen, der kigger. Og så kan vi jo æde en hel plade med buschokolade. Og så sidder folk ved siden af. Spiste du lige en hel plade chokolade der, Mads Bo? Nej. Mens de lige børste det værste chokolade i trøjen, ikke? Og så begynder deres hjerne. Åh, nej, dit fede svin. Og der skal vi altså være opmærksom, fordi det, vi fortæller os selv hver dag, det har en tendens til at manifestere sig i vores liv. Så virkelig, når du spiser hvid chokolade med lakrids, som er min favorit, så læn dig tilbage og nyd det. Virkelig nyd det. Og i stedet for at æde en plade chokolade på 5 minutter, så brug en halv time. Prøv at sige, jeg må gerne spise chokolade. Det må jeg gerne. Det har jeg valgt. Og jeg vælger at nyde det. Jeg skal prøve at se, om jeg kan bruge 2 minutter på at æde det her ene stykke, og virkelig smage det, så jeg kan mærke det helt ud i lilletåen. Det giver mening, synes jeg. Nå, vi har bikset en kung fu smoothie sammen her. Vi kan også putte en lille smule avocado i. Det gør jeg nogle gange. Det gør, at den bliver lidt ekstra cremet. Og så kan vi jo justere konsistensen. Der er nogle gange nogle mennesker, der spørger, Mads, hvordan laver du de der tykke smoothies? Og det er ret simpelt. Der putter lidt mindre væske i. Omvendt så er der nogen, der spørger, Mads, hvordan laver du drikkesmoothies? Lidt mere væske. Det er forholdsvis simpelt. Nu kører jeg lige en tur med den her. Troede jeg. Så bruger jeg lige tameren her. Skal jeg lige de ørne i forhold til blendertid, men det er bare lige for at super optimere. Men så har vi altså en super lækker lakrids kung fu smoothie her. Prøv nu lige at se her, venner. Og jeg vil sige, den er faktisk så tyk, så det er lige på vippen til, at jeg kunne finde på at putte noget hjemmelavet mysli ovenpå. Prøv nu lige at se. Så det er High End Smoothies, den er frem. Og i High End Smoothies, det har jeg eksperimenteret med lakrids og kanel og vanilje og kardemomme og så videre. Så kan I godt lide at variere jeres smoothies, så de kommer til at smage lidt forskelligt. Så er det altså en god bog at hyge fat i. Drikker du selv juice og smoothies hver dag, er der nogen, der spørger om? Nej, jeg sælger bare maskinerne. Jeg får, hver dag så får jeg en juice eller en smoothie, og jeg vil sige 300 dage om året, så får jeg både en juice og en smoothie hver dag. Og det er jo heldigvis, fordi min familie også godt kan lide de her ting, så jeg ikke kun skal lave det. Og det er jo den største kærlighedserklæring, når min kæreste hun kommer, og jeg sidder og klapper i tastaturet og forbereder Facebook Live eller hvad, og så kommer der lige sådan en grøn juice ind for sidelinjen der. Ja. Ofte i forbindelse med min frokost. Fordi jeg gerne vil have juicen sammen med min mad. Så jeg elsker juice og smoothies, og jeg kommer til at drikke juice og smoothies til den dag, jeg dør. Jeg synes, det er verdens mest geniale genvej til flere planter. Det er der noget, alle ernæringseksperter, de er enige om. Der er meget, de er uenige om. Men er der én ting, de alle sammen kan finde fælles fodslag om, så er det flere planter. Punktum. Så jo flere måder, vi kan få de her ting på, så kan vi lave dem til juice og smoothies. Vi kan lave ombagte rødfrugter og supper og spise tingene i rå form. Store salater. Vi burde omgive os med planter. Det er så sindssygt vigtigt, og vi har en rigtig dygtig tarmforsker i Danmark, der hedder Oluf Borby Pedersen, som også starter hans dag med en grøn smoothie. Han kalder det så grød. Men det er simpelthen en genial måde at nære vores mange celler på, fordi vi får flere planter, vi får dem i rå form, og vi øger optageligheden dramatisk i forhold til, hvis vi har tykket os igennem den her gulerod. Fordi jo større overfladen er på de planter, vi indtager,
jo mere næring kan vi optage derfra. Så det, altså, det er verdens mest geniale ting, og jeg vil våge den påstand, at, at de her juice og smoothies, det er det, jeg gør, at, at jeg kan slippe afsted med nogle ting nogle gange, rent sundhedsmæssigt, uden at gå ned med fladet. Om det så er en Skanderborg Festival, eller det, hvad det nu måtte være. Det er simpelthen, altså jeg ser jo sundhed som en slags bankkonto, hvor vi kan sætte penge ind, og vi kan trække penge ud. Og det er okay at hæve nogle penge, så længe vi husker at sætte nogle penge ind igen. Og jeg er bare mekaniker i knoglerne. Altså jeg står ikke op om morgenen og tænker, det bliver sgu en god dag i dag. Det kommer ikke til at ske. Så alle de ting, jeg ikke får spist til morgenmad, dem drikker jeg, og det samme gør mine børn. Så det er verdens mest geniale måde at booste sin krop på med mikronæringsstoffer, og det er det, vi mangler. Vi får masser af makronæringsstoffer. Hvad er makronæringsstoffer? Det er fedt, protein og kulhydrat. De fleste, de er okay godt kørende. Der, hvor skoen trykker, det er mikronæringsstofferne. Det er alt det, vi finder i planterne her, som vi ser her. Og vi får dem i rå form, og vi øger optageligheden i forhold til, hvis vi knæver os igennem dem. Det er no-brainer. Sådan. Så, træk du lige vejret, min ven. I min verden, så skal en juicemaskine og en blender, de to ting her, det er ligesom kongen og dronningen i køkkenet. Det skal være standardudstyr i et hver køkken. Fordi vi producerer flydende livskraft, som medicinalindustrien kun kan drømme om. Det her, det er... ja, altså de kan ikke... De kan drømme om at lave det her på pilleform, det vi står og laver, men det kommer de aldrig til. Det er så komplekst. Altså, hvad ved videnskaben om, hvad der foregår ind i cellen på en gulerod? De aner det ikke. Ja, den indeholder beta-karoten, som i kroppen omdannes dag, hvis man mener bla bla bla. Du behøver ikke vide det. Vi behøver ikke alle sammen være kostvejledere. Vi skal bare spise de her ting, og vi ved det jo godt, når vi kigger på alle de her smukke farver, så er der noget inde i vores hjerne, der tænker, det var måske en meget god idé. Så jo flere måder, vi kan få de her ting på, jo bedre. Hvad siger du? Ja, jeg tænker, vi skal trække en vinder af konkurrencen. Det er godt, jeg er live med i dag til, og ja, ellers vil det jo gå helt gærk. Ja, men det er jo det, der er hyggeligt. Ja. Prøv at tænke, hvis vi havde en Facebook Live på 4 timer. Ja, det ville være sjovt. Det ved jeg ikke. Problemet er, at du skal huske at trække vejr også, min ven. Men vi har trukket en vinder nu. Det bliver Charlotte Landin, som skal med i Køge med hendes mand. Sådan så der, Charlotte, to billetter. Stort tillykke til dig, Charlotte Landin. Skriv til os på info@highonlife.dk. Det kan være, at vi laver en konkurrence mere. Vi laver nok en mere. Yes. Hvad hedder det? Hvad siger du til at lave den næste opskrift? Og, Jamen, det kan jeg jo godt. Fyre noget suppe over, fordi det er jo noget af det, jeg selv elsker ved Vitamixen. Det er jo, at vi kan lave varme supper på cirka 5-5,5 minutter på dem her. Og det er rigtig mange, der faktisk bare køber en Vitamix for den ene funktion alene. Og rigtig mange, de tror, det er kold suppe, men jeg pointerer altid, nej, det er faktisk varm suppe. Så man skal næsten se det, før man tror på det. Man kan selvfølgelig lave kold suppe og det kan man også. Men ja, det er det der varme element, der er genialt. Og det er opskriften fra min bog, Powerblending. Og det er altså ikke hvilken som helst opskrift, den her. Vitamix, de havde 100 års jubilæum i 2021. Og der udvalgte de faktisk den her, som en af de opskrifter, de ville have med i den bog. Og det betyder jo, at den ligger rundt omkring i hele verden nu, den her world famous persille ærtesuppe, jeg ved ikke, hvordan du siger det, men det er i hvert fald fra min bog Powerblending, og den smager fantastisk. Jeg synes, det er den bedste suppe, jeg har smagt på en blender. Det synes jeg bestemt også, det er. De andre er også gode, men den er bare lige den kan lige lidt ekstra, og det er den der kombination af persille. Det er egentlig ikke så vigtigt, hvad persille er, bare så for at købe noget, der er økologisk. Ned med det. Jeg tænker også, at vi skal have noget squash i, faktisk. Den gemmer sig herovre. Ja. Og det er jo genialt. Den kan man egentlig bare brække af, og så smide den ned også. Så det går jo stærkt. Det er fastfood, der vil noget, ikke? Ja. Ja. Og bouillon skal du også have i, ikke? Ja, den tager vi også i, Nu er vi er i gang. Vi kører det hele godt med almen. Jeg tror, vi tager lidt bouillon, nu er vi er i gang. Den her fra A. Vogel, den er genial. Den fungerer rigtig godt i de her Vitamix-supper. Så hvis I ikke har den derude, og I har en Vitamix, så skal I lige ned og have fat i sådan en Høbemar fra A. Vogel. Vi skal have lidt ærter i. Dem kan man egentlig bare have i fryseren. Skal den lige køre lidt længere tid, måske 1 minut længere, hvis man smider dem direkte i fra frost. Og så skal vi have lidt cashew i, og cashew har den kanon funktion ved sådan en suppe som den her. Den gør en sådan dejlig cremet alternativ til fløde, men du får den helt samme konsistens som fløde, vil jeg sige. Vi skal have lidt hvidløg i. Vi kan smide det med skrald eller uden skrald. Det er økologisk, så vi vil gerne have modstandskraften fra skrald med der i os. Og så er vi faktisk godt på vej til at bygge en rigtig lækker suppe, hvor vi kan presse lidt citronsaft i os. Og så kan man jo derhjemme sådan freestyle med, okay, lad os tage lidt ingefær i, hvis man godt lige at spice den lidt op. Og der kan man selv justere sådan mængden af ingefær. Jeg vil sige, sådan 1-2 cm fungerer rigtig godt på sådan en suppe som den her. Og så er det faktisk bare noget vand fra vandhanen, så er vi ved at være der. Så vil du tænde vandhanen? Det vil jeg da gerne. Tak for det. Jeg tager lige kuglen. Ja, det er fint. Vi kan jo lige skære et hjørne ved at lave det kogende vand i. Så er det cirka 2,5 minutter. Suppen tager i stedet for 5-6 minutter. Så har du en kugger derhjemme, så tager du bare kogende vand. Så går det altså stærkt. Så går det rigtig stærkt. Ja. Yes.
Og så kan man lave aftensmad på et par minutter. Det kan man også, ja. Og på Vitamixen er 2500 her, som i dag også er på tilbud, sat ned med 1500 kroner til 4500 fra 6000. Der har vi altså en suppeknap derpå. Det, der sker, det er, at vi sætter lige suppeprogrammet i gang, og så laver vi den færdig udvalg, så den ikke skal stå og køre i 5-6 minutter. Det vil vi ikke kede jer med. Og så vil jeg også anbefale generelt, når man laver sådan en suppe som den her, dobbelt eventuelt op på portionen, så er der altså forret til 4 mennesker, eller 2 store udretter, og man kan sagtens så ved, bruge lidt brød, ris, kino eller et eller andet, for lige at give lidt ekstra mæthedsfornemmelse også. Men nu sætter vi i gang på suppefunktionen, og så får vi lige en af vores hjælpere til lige at smide den ud bagved. Så starter den lige så stille, og når den sådan ligesom har fået ved tingene, så hæver den farten til de der 450 km i timen. Yes. Sådan der. Så bliver den lavet færdig ude bagved, så er den altså klar om 5 minutter cirka. Yes. Så det er perfekt. Og grunden til, at den bliver varm, det er jo på grund af, de der knivblade er flade, så der opstår noget friktion, fordi den bliver pisket igennem. Ja. Så det er genialt. Jeg elsker blender suppe. Jeg vil bare lige komme omkring det. Jeg var sådan lige omkring det med, i forhold til den her mentale del. Jeg vil gerne lige slå endnu et slag for, at jeg har brugt mange penge. På den anden side af 1 million kroner på at uddanne mig inden for kost og ernæring, og faktisk også personlig udvikling. Og jo mere tid og jo flere penge, jeg bruger på at dygtiggøre mig inden for området sundhed, jo mere bliver jeg klar over, at 80% af det at være sundt, det sidder mellem ørerne. Og jeg vil gerne anbefale en bog, og den bog, jeg gerne vil anbefale, den hedder Dit selvhelbredende sind. Og jeg vil sige, skal du købe én bog om mental sundhed eller personlig udvikling, så vil jeg anbefale den bog her. Den er genial, og den vender en lille smule op og ned på det, vi tror omkring sådan den traditionelle måde at se psykologi på. Og den lærer dig simpelthen, hvordan dit sind fungerer, og hvordan andres sind fungerer. Og en af de ting, jeg sådan, synes, der er virkelig fedt ved den, det er det der med, jamen det er jo ikke det, der sker i vores liv, der er et problem. Det er jo den historie, vi tillægger tingene, det er jo tankerne. Og så skal vi også huske, at nogle gange så går vi ret meget op i alle de tanker eller følelser, vi har, så siger vi, jeg føler, og jeg fornemmer, og mavefornemmelse osv. Og det starter jo altid med en tanke, så det er altså tankerne, der skaber følelserne i kroppen. Så i stedet for at stirre dig blind på de her følelser, også hvis du er tungsindet og føler dig deprimeret osv., så begynder at interessere dig for dine tanker og stille spørgsmålstegn til de her tanker, fordi det er jo ikke alle vores tanker, der er rigtigt. Rigtig ofte er det bare formodninger og antagelser osv. Så det er en lille, letlæselig sag. Jeg har læst den 4-5 gange og begynder så småt at forstå. Den er simpel, men du skal lige omkring det, og den er fed, og vi kører tilbud på den i dag. 199, vi har den inde i shoppen derinde, og det er altså det er en bibel for mig. Jeg synes, den er genial, og fatteren laver også forskellige forløb og så videre, som jeg er meget, meget stor fortaler for, som jeg også er i gang med. Så den er super fin. Selvbredende sind. Det kan være, at vi lige skal smide en bogkonkurrence. Nu har vi i gang på bøger med din egen kavalkade derovre. Ja, men lad os da gøre det. Skal vi ikke gøre det? Jo. Så mens vi er vilde. Vi smider 8 bøger i puljen her. Så ønsker du at vinde et Mads Bo bogsæt her, så... Hvad skal vi sige først? Jamen, det du har skrevet, det er, hvad hedder din yndlings Mads Bo opskrift? Så jeg tænker, det kræver jo lidt, at du på en eller anden måde har en bog derhjemme i hvert fald. Det er lidt uretfærdig konkurrence. Ja, eller er på hjemmesiden på High on Life. Ja. Så hvis du kan et navn fra en af mine opskrifter. Det kunne også være i Juice og Smoothie-grupperne på Facebook. Der kan man også hurtigt finde, hvis man er derinde. Og det er måske en meget god måde lige at nævne den der gruppe på os, fordi det er jo sådan, at vi har nogle grupper. Smoothie 365 og Juice 365, hvor vi hver uge lægger nye opskrifter. Så uanset om du har en juicer eller en blender, så kan du ved at være medlem af de der grupper, altså få en ny opskrift hver uge, inklusiv indkøbsliste. Og så er konceptet, at der er 52 nye opskrifter på et år, eller, som du får indkøbsliste til. Så vi holder dig i hånden. Og som sagt, ønsker du at vinde et bogsæt, så skriv din favorit juice eller smoothie opskrift, som jeg har designet. Så det kunne være... Ja, folk er i gang, brumbassen og så videre. De? Ja, det gør de absolut. Det er fedt. Heartbeat, citrusbasker, der er nogen, der er med. Skide godt. Så de bliver sendt afsted fra vores lag, og igen, vi har masser af knaldtilbud ind på hjemmesiden. Hvad er det, vi sælger den her til i dag? Jamen, vi sælger den til 4500, så ned fra 6000, ikke? Så 1500 rabat for sådan af 2500 i sort. Ja. Ja, så den, jeg vil sige, den bog, der står derovre, det er nok en af de bøger, der har gjort den største forskel for mig. Det var bare, nu kigger jeg lige mine noter herovre. Det er en god idé. Men ellers så vil jeg lave en opskrift, der hedder Sweet Beet, og jeg tror simpelthen bare, at jeg kører videre i opskriften her. Og Sweet Beet, det er en lækker opskrift, som ikke indeholder noget frugt. Det er klart en af mine favoritter, men nu har jeg også et gigantisk krydderurtebed lige uden for mit køkken. Og jeg elsker jo at få nogle krydderurter i mine juicer og mine smoothies. Og det, vi skal have i opskriften her, det er
rødbede. Så en par kanonkugler her. Vi skal have nogle gulerødder dernede. Masser af karotener. Vi skal have en broccoli stok dernede. Vi skal have en groft skrællet lime dernede. Så skal vi have noget salvie, og det har vi liggende herover, og den giver en meget sådan aromatisk, parfumeret smag. Den er fantastisk. Sådan en håndfuld penge af det. Så skal vi have noget mynte dernede. Det har vi herover. Og lige om lidt, så skal vi altså også til i gang med ukrudtet. Jeg så bare lige, der lå noget skvallerkål her. Jeg har også brændnælder her, så lige om lidt, så skal vi i gang med ukrudtet. Jeg kommer noget mynte dernede også. Sådan der. Og så putter jeg altså lige en gulerod ovenpå. Sådan der. Jeg lukker maskineriet her. Og så kører vi altså videre med en sweet beat. Og som sagt, så havde jeg tænkt, at vi skulle lave pengepasse, men det kommer vi altså ikke til i dag. Det gør vi ikke. Det gør man ikke. Den har vi til gengæld også lavet rigtig meget. Den laver vi en anden god gang. Den laver vi en anden god gang. Hvad med olie og sådan noget? Kunne man smide det i sådan en juicer der, tænker du? Jamen, eller det er nemlig en rigtig god idé at få noget olie i vores juice, og det putter jeg i for at stabilisere vores blodsukker, og det gør jeg også for bedre optagelighed af de fedtopløselige vitaminer, A, D, E og K-vitamin. Og det er ikke sådan, at jeg vil putte det ned i selve juice-maskinen. Det vil selvfølgelig være bedre at putte det ned i en slow juicer end en centrifuge, men jeg vil stadig ikke anbefale at komme det ned her. Cirka en spiseskefuld. Det er faktisk ret vigtigt at være præcis omkring det. En spiseskefuld. Rør, og så kan man bruge den til det. Og det er jo en olie, vi selv har udviklet. Aalborg High & Life, som er sådan en blanding af hybenkerneolie og hampeolie og hørfolie og så videre. Den er udviklet i samarbejde med nogle biokemikere, som er meget klogere end mig. Og det vi har gjort, det er, at vi har sat os sammen, så har vi sagt, hvis vi skulle lave verdens bedste planteolie, hvad vil vi så putte i olien? Hvad er det for nogle skavanker, vi har i Danmark? Og det er jo så det, vi har puttet i den her olie, og så er den jo ultra koldpresset, forstået på den måde, at olien ikke har været over de der 42 grader. Kommer den over det, så stopper hele maskineriet. Og i den forbindelse vil jeg nævne, at nogle af de koldpressede olier, I kan finde i supermarkedet, de har nogle gange været op på 100 grader. Og det er jo fordi, hvis du er nær i røv, og du vil have al olien ud af de der frø og kerner, og du presser rigtig hårdt, så opstår der noget friktion, og det betyder, at olien faktisk godt kan blive 100 grader. Men det er ikke tilfældet med den her. Så vi har lavet et produkt, hvor vi har taget det bedste af det bedste, og så sælger vi faktisk de her halvpressede frø og kerner videre til dyrefoder og så videre. Så det er en super fin olie. Lad være med at varme den op. Den indeholder masser af omega-3 fedtsyre, så det er sådan en, der skal på salater, den skal i juice, og den skal i smoothies. Putter du den i smoothies, så vil jeg anbefale at blende smoothien færdig, og så putte det i, og så bare lige blende den med 5 sekunder, så den ikke bliver pisket rundt i 50 sekunder. Så det er en olie, som jeg er meget stolt af. Den har vi også på lager i dag. Der er lige et spørgsmål. Kan man hælde frosne ingredienser herover i? Nej. Juice-maskinen, den skiller saft og masse fra hinanden, og der er simpelthen ikke noget, der er ikke noget saft i frosne ingredienser. Så alt, hvad der er frosne ingredienser, det skal ned i juice-maskinen. I blenderen. I blenderen, undskyld. Ja, jeg synes nok, det lød som om, der var et eller andet helt galt der. Frosne ingredienser går i blenderen. Man kan også godt bare bruge friske, og det er ikke sådan, at nu så man, at vi puttede noget væske i dag. Det er ikke sådan, at man behøver så putte væske i, når man laver smoothies. Bruger man friske ingredienser, så kan man godt bare putte de friske ingredienser derned, og så er det faktisk væsken fra de friske ingredienser, som gør, at man kan blende det til en fin smoothie. Ja. Så her har vi Sweet Beet, og den ser sådan her ud. Og vi har også tilføjet olie i den her. Og har man ikke adgang til noget olie, så kan det også være en god idé måske at spise en 2, 3, 4, 5 mandler sammen med, de indeholder fiber, fedtstoffer, det er også med til at stabilisere vores blodsukker. Så sådan en ren frugtjuice, det er en springfarlig kombi for vores blodsukker, så der vil jeg virkelig sige, lad være med det. Og det samme gælder jo i virkeligheden rødfrugt, og nu har vi rødbeder og gulerødder i, som er de her underjordiske planter. Underjordiske planter indeholder meget, har et meget højere sukkerindhold end for eksempel grønkål og ting, der gror over jorden. Så snart vi er i gang med at bruge ting, som gror under jorden, så skal man også være opmærksom på vores blodsukker. Så den her, den vil være rigtig fin at få sammen med et måltid. De der krydderurter, de kan noget. Den er lækker. Og det, der er fedt ved de her krydderurter, salvie for eksempel, det er, at du kan ikke stoppe den. Når først du har plantet den ude i din have, så laver den bare den der. Og det gælder altså også med mange andre krydderurter. Det er virkelig gratis mad. Det er genialt. Det er smukt. Og suppen kommer jo ind lige i mellemtiden, lige fra højre eller venstre, eller hvad vej man kigger. Vores venstre. Ja, og det er jo dejligt, når man så åbner op, at den er sådan helt rygende. Det kan man sikkert også godt se. Det er en lækker følelse. Og den er, jeg vil sige, nu ved jeg ikke, hvor meget reklame du fik lavet, men den her Herb Amara, den er noget for sig selv. Den er fantastisk. Altså, økologisk, baseret på urter osv., den er genial. Og den bruger jeg altså rigtig meget, når jeg laver mad på min blender, fordi den giver den der umami-smag, som jo er fantastisk. Det er et must, hvis man har en Vitamix og laver supper. Ja. Man kan også bruge den, når man laver en pesto, for eksempel en skvadderkålspesto, så fungerer den faktisk også fint i sådan nogle ting. Ja.
Men du, vil du i gang med en pesto, eller skal vi... Det vil jeg gerne. Det er okay. Vi kan også, har du sådan en højdepunkt fra de sidste 20 år? Altså, du sådan tænker, det der, det var højdepunktet. Der ligesom, er der noget, der ligesom skinner igennem? Nej, altså, jeg vil sige, firmanavnet er jo altid spændende ligesom at komme ind på, fordi der er nogen, der siger, hvordan fik du ideen til High & Life? Og det er jo faktisk meget sjovt, fordi da jeg læste den bog her første gang, og det er jo også ved at være måske 1,5 år siden eller sådan noget, der kunne jeg faktisk læse om det her High & Life koncept, ikke koncept, men du ved, der var det beskrevet, og det var lige præcis der, jeg oplevede det. Det var til, nu har jeg været på mange kurser med Tony Robbins sidenhen, og rejst rundt i hele verden osv., men det var på det her første kursus, hvor jeg skulle beskrive den følelse, jeg havde indeni, og det skal altså siges, at jeg kom fra bremseklodser, udstødningsrør, Bacardi Limon, jeg var bare tændt på Crazy Days i weekenderne, toastbrød, og så gik jeg jo nærmest direkte over til rødbedejuice på 4 dage, og min kammerat, det var sådan lidt, hvad fanden sker der? Og jeg var fuldstændig oppe at køre, og måske også lidt for meget oppe at køre. Jeg vågnede før mit vækkeur om morgenen, og min energi, og jeg var bare totalt, woohoo, du ved, at de sagde, hvad sker der for dig? Og jeg følte mig lidt som ham der fra Adams Æble, ham der, du ved, der var ved at opvise sine rockerkammerater om, de skadede den der ævlekatter. Men den følelse, jeg har fået under det der forløb, det var den her følelse af at være høj, uden at have puttet noget i kroppen, som var FOC'erne, eller alkohol, eller procenter, eller du ved, det var bare sådan en grundfølelse. Jeg var bare sådan høj, og det er så svært at forklare for mig. Det er sådan lidt ligesom, hvis du ikke har duftet en frisk rose nogensinde, så kan man bare ikke forklare folk det. Men det var sådan, jeg havde det. Jeg var jo lige ved at springe i luften, og jeg var jo også enormt dedikeret, og jeg levede jo virkelig på en 10 ud af 10 mulig. Jeg var ekstrem. Men jeg vågnede før mit vækkeur, og det var meget nyt for mig at vågne, og bare tænke, ej, jeg føler mig frisk. Og den der følelse, den har jeg aldrig rigtig sluppet, så det gav god mening, at firmaet skulle hedde High & Life, og at bøgerne skulle hedde High & Juice, og High & Smoothie, og så videre. Det er en måde at blive høj på. Og det er ikke, fordi vi skal gå rundt og være glade alle sammen, og være totalt og lalleglade, fordi nogle gange så er det også bare pisse hårdt at være menneske. Og det er okay. Vi behøver ikke flygte for det, og skal forsøge at være noget, vi ikke er. Det er jo ekstremt uautentisk. Så det der med også at own sine følelser, og det tror jeg også rigtig meget på. Selvfølgelig skal vi ikke blive hængende der. Det er ikke et sted, vi skal leve med de her tunge følelser. Det kan være godt at mærke det, men så skal vi også komme videre og sætte en retning, og så sige, hvordan er det egentlig, jeg ønsker, mit liv skal være, og så fokus på der, hvor vi vil hen, tror jeg rigtig meget på. Så, så det var jo der High & Life navnet kom ind. Genialt, ja. Ja. Vi har trukket en vinder af de bogpakker også, du havde frem lige før. Så det blev Marie Overgaard Balle, som har Simple Green som hendes favorit. Fantastisk. Så Simple Green, den er Simple for Green. Shortcut. Simpelthen, ja. Opskrift nummer 1. Så Marie Overgaard Balle, skriv til os på info@highonlife.dk, så sender vi en bogpakke til dig. Ja. Ja, simpelthen. Men lad os komme videre med noget pesto, tænker jeg. Altså, det er og hvis I synes, det er fedt det her, så giv os lige noget kærlighed i de der kommentarer, der, så vi kan nå ud til hele Danmark. Hele Skandinavien skal vi ud til snart. Jo mere aktivitet der er i det kommentarspor, der er jo længere når vi ud, og det er lidt vigtigt for os, synes jeg. Ja. Absolut. Og bare lige et sidste tillæg til suppen. Der er en, der spørger, kan man bruge alle grøntsager? Det er sådan noget som rå kartofler, det er ikke optimalt. De skal lige koges ind og porre. Ja. Løg, der bruger vi sådan en fjerdedel løg, hvor normalt så vil man putte et helt løg i. Min mor er et godt eksempel, du ved. Hun har alle mine bøger, de står på vægen. Hun bruger dem bare ikke, så hun kan godt finde på at putte 2 løg i og nogle forskellige ting. Så det er vigtigt, at du ikke tager en eller anden favoritopskrift, som din mormor lærte dig, og tror, du kan lave den i blenderen, fordi sådan er det ikke. Jeg har 10 opskrifter i bogen Powerblending, og det har taget mig lang tid at lave de opskrifter, for dem til at sidde i skabet. Så, det er meget godt lige at følge opskriftsbøgerne til at starte på, så kan man følge dig efter. Ja. Lad os få gang i noget af det her ukrudt. Ja, jeg har noget skvallerkål, og jeg synes jo, at den pesto er genial, og jeg er virkelig vild med ukrudt. Det er jo noget af det mest næringsrige, vi kan finde på planeten. Det er jo ukrudt. Altså, sammenligner vi næringsværdierne med de her ting, og så de sundeste grøntsager, så tæver ukrudt de her grøntsager med mange banelængder. Altså, og lige om lidt, så skal vi også lave en brændende juice. Men det der med, at du kan gå ud i haven, du kan altid finde det. Det står jo langs hækken, det er over det hele. Og jo mere du plukker, jo mere kommer der. Altså, så jeg er meget, meget, meget glad for mit ukrudt. Ja, det er fedt. Hvad er du i sådan en skvadder? Jamen, det er jo sådan en skvadderkålspesto. Masser af skvadderkål, sjovt nok. Og lidt bouillon. Vi er jo store fan af den der bouillon. Det kan vi ikke lægge nok tryk på, i hvert fald. Nej. Så skal vi have lidt valnødder i os. Ja. Som er sådan lidt en god x-faktor her. Ja. Og den har jo sådan en sjov form som en hjerne, faktisk. Hvis man lægger og kigger efter, ikke? Ja. Ja. Masser af gode fedtstoffer til hjernen også. Det er derfor, vi er så kloge, jo. Det er derfor, du er så klog, Vi vil gerne have nogle gode fedtstoffer til vores hjerne. Et af de værste kostråd, der har været i Danmark og i verden, det er, at vi skal leve fedtfattigt. Det handler om kvalitet. Selvfølgelig skal vi ikke drikke en 0,5 liter High & Life olie eller olivenolie, eller hvad det nu måtte være, inden vi går i seng om aftenen. Altså, så kommer vi til at tage på i vægt. Men det der med at få noget godt kvalitetsfedt, det er helt sygt vigtigt.
Det styrker vores cellemembraner. Det, der er spændende, det er, at vi ikke andet end celler. Det er det, vi er. 220 forskellige slags celler. Men de her celler, de kommunikerer med hinanden igennem cellemembranen. Og så siger det sig selv, at hvis vi lever fedtfattigt, så er det eneste, den her cellemembran, den kan blive opbygget af, det er det fedt, vi ikke ser. Det er der gennem de kager, slik og tips osv. Og det betyder, at når de her celler lige skal kommunikere med hinanden, så bliver det sådan noget. Så jeg vil sige, hvis man gerne vil holde sig langt væk fra neurologiske lidelser osv., få nogle gode fedtsyre. Og det er jo ikke sådan, at vi bare skal drikke os i hegnet i den olie her. Jeg tror, det er en god idé at få en god planteolie, en god fiskolie, en god olivenolie, få noget god gammeldags kernesmør. Altså, fedtsyre er vigtigt, og dem skal vi ikke spare på. Der, hvor vi skal skrue lidt ned, som jeg ser det, det er hurtige kulhydrater, de der hårde hvidevarer. Hvidt er skidt. Altså, vi vil gerne have stabil blodsukker. Så gode kvalitetsproteiner, gode kvalitetsfedtstoffer, og så en masse mikronæringsstoffer, og selvfølgelig også kulhydrater. Men gå efter at få dem fra planter, i stedet for at fylde på fra brød og pasta og sådan noget. Ja, tak. Og mens du snakker, så har jeg bare proppet det hele i. Hvad er det på det? Jamen, det ved jeg faktisk ikke, hvad du det er. Du ved ikke. Ja, der kom noget parmesan hos de. En rød skvalgkålspids. Og noget hvidløg og lidt vand, og så faktisk også lige apropos olivenolie, ikke noget olivenolie. Så den er sådan ret basic, men den smager fantastisk godt alligevel. Jeg tror også lige, at jeg fik presset noget citron i. Der kan man bruge cirka en halv citronsaft. Alle opskrifterne kommer direkte ud i morgen også på nyhedsbrevet, så sørg for lige at være tilmeldt, hvis du ikke er det allerede. I det her tilfælde kunne vi sætte den på et af programmerne. Vi kan også faktisk køre manuel på den her blender, så det man starter med, det er måske bare at køre på 1-2 hastighed og skrue op på 10 derefter. Sådan der. Så har vi altså pesto, der er klar til at blive spist aftensmad. Og det er jo interessant, at det var blandt dine 8 favoritter, sådan en skvadderkålspesto. Ja, men det var sgu lige så meget for, at vi også fik noget variation. Så det er en god idé. Min favoritjuice, og jeg kan godt lide ideen om, at man kan lave meget forskelligt. Nu ja. Ved ikke, du taler om konsistens, men ja. Man kan jo blende det, så det får den konsistens, man gerne vil have. Og jeg synes, det her det er top lækkert sammen med en salat. Det synes jeg også, og jeg synes, det er lækkert. Den er lidt grov, nemlig. Ja. Ja. Så det er sådan en rigtig mekaniker pesto, den der. Det må man sige. Ja, men den smager altså virkelig godt. Ja, jamen jeg havde faktisk skrevet nogle andre ting, jeg også gerne lige ville dele, og nu talte jeg om det her, nogle af de største indsigter. Det er jo sådan lidt, der vil formentlig være nogle ting, jeg ikke har fået med i dag, men jeg vil gerne tale om det her med, at vi kan påvirke det, vi har lyst til at spise. Det synes jeg er super, super relevant, fordi det var ligesom om, da jeg ændrede min kost, og jeg ændrede det, jeg spiste, så var det lige pludselig ikke svært for mig at leve sundt. Det var ikke sådan, at når jeg gik en tur ned igennem strøget i Aarhus, hvor jeg boede på det tidspunkt, det var ikke sådan, at jeg så havde lyst til at æde det hele ned igennem strøget. Det var ligesom om, at jeg havde lyst til noget andet. Og det, jeg har fundet ud af efterfølgende, det er, at det, vi spiser i dag, sådan i store træk med den brede pensel, det, vi spiser i dag, det har vi lyst til i morgen. Så i det øjeblik, at vi begynder at spise flere planter og drikke dem i form af juice, fordi kroppen kan ikke kende forskel på, om vi har spist eller drukket den, tænker bare, hey, jeg fik selleri i går, stik mig noget mere. Sådan lidt fortegnet, ikke? Og det gør så også, udover at vi får lyst til at spise noget mere af det, vi har drukket, så er der også nogle ting, vi får mindre lyst til. Og jeg har mødt nogle kvinder gennem tiden, det er som regel sådan en 40-50-60 år, så kommer de op til mit foredrag, der, når det er slut, og siger, Mads, det er ligesom om, jeg har lyst til noget sødt hele tiden. Det er ligesom om, jeg sådan har, sådan hen eftermiddag, så har jeg lyst til noget sødt, så siger, det er fordi, du spiser noget sødt hele tiden. Det giver meget god mening, og når de så stopper med det, så har de altså mindre lyst til at spise de her ting. Og der vil komme nogle cravings, og det ved folk, der er vant til at spise rigtig meget sukker. De første 2-3 dage, de kan være lidt svære. Det tager cirka 2-3 døgn at ændre vores sammensætning af bakterier ned i tarmen. Så det går faktisk ret hurtigt. Og det ved vi, hvis vi har været til julefrokost fredag og lørdag, så er det jo ikke søndag, at vi har lyst til store mængder grøntsager. Så har vi lyst til crap og junk. Og hvorfor? Fordi vi har ændret vores indre miljø så meget i en forkert retning. Og hvis der var nogen, der sagde til mig for 20 år siden, Mads, om ganske kort tid, så får du lyst til at spise dampede broccoli. Så vil jeg sige, det tror jeg sgu ikke, I skal regne med. Men jeg må nok indrømme, det har taget mig. Altså, det er det, jeg har lyst til. Selvfølgelig har jeg også nogle gange lyst til en pizza, bevares, og det giver jeg mig selv lov til, og når jeg spiser det, så nyder jeg det. Nogle gange så bliver jeg taget ned på et pizzeria, så kommer folk, nej, jeg troede ikke, du må spise pizza. Og så vender jeg mig altid om og spørger folk, om de får madpolitiet. Altså, jeg må jo spise lige nøjagtigt det, jeg har lyst til. Hvis jeg har lyst til pizza, og jeg vurderer, der er plus på sundhedskontoen, så spiser jeg pizza. Men det er jo klart, at hvis jeg hænger med røven i vandskorben og lige på vippen til at skal ned og søge om lån ned i min sundhedsbankkonto, så er det jo ikke der, jeg tager på Skanderborg og giver den fuld smadder. Fordi så ved jeg jo godt, hvad der ender ud med. Og det var grunden til, at jeg var syg hver anden mandag, dengang jeg arbejdede som mekaniker. Det var fordi, at jeg hævede så mange penge torsdag, så mange penge fredag, så meget lørdag på min indre sundhedsbankkonto. Og hvad gjorde jeg søndag? Jamen der hævede jeg jo endnu flere penge på min indre sundhedsbankkonto. Så det jeg gør i dag, hvis jeg er ude og give den gas, der, så det næste dag, så det der, hvor jeg sørger for at få noget frisk luft. Gå nogle ture, ikke nødvendigvis hård træning, men gå nogle ture og få noget frisk luft, noget ilt.
drik noget vand, få nogle planter, spis fornuftigt, så jeg ikke stiller en masse krav til fordøjelsen. Og det er faktisk en anden ting, jeg også gerne vil dele med, det er, at kroppen vil altid prioritere fordøjelsen før den egen selvhelbredelse. Og det er derfor, vi mister appetitten, hvis vi bliver syge. Det er kroppen, der siger, at vi ikke har brug for mere mad lige nu. Vi er i gang med at fikse os selv. Så når vi drikker juice og smoothie, så tager det omkring 20 minutter, fra vi har drukket en juice eller en smoothie, til kroppen er færdig med at fordøje den. Så siger den tak. Det var fint. Er der noget, der skal fikses? Er der nogle celler i kroppen, der ikke har det så godt? Hvor når vi spiser et forkert sammensat måltid i for store mængder, så kan det også tage op til 24 timer at fordøje sådan en klump mad. Og et godt eksempel, det er juleaften, ikke? Hvor vi blander hele lortet sammen og spiser for meget. Og det er sådan lige før kroppen den nedprioriterer bevidstheden. Ikke? Vi går rundt sådan nogle gange, du ved, så ligger vi os i sofaer, og nogle gange er der slet ikke plads på møbler, så vi kommer til at ligge på gulvet rundt omkring. Nu skal jeg jo bare forklare, hvordan det foregår hjemme hos os. Ikke? Og man ligger der sådan halvbevidstløs, ikke? Indtil ens mor kommer og siger, så er det rigtig mange. Yes! Så kører bussen. så til det her med, altså, det tror jeg er en af grunden til, at man bruger meget juice og smoothies på de her kraftbehandlingssteder i USA. Det gør man, fordi det kræver så lidt af kroppen at fordøje det, og nedbryde det og optage det. Så kroppen har overskud til at tage sig af sig selv. Og det tror jeg også er en af grunden til, at periodens faste begynder at vende ind. Det er jo fuldstændig det samme. Vi stiller mindre krav til vores krop om, at den skal bruge ressourcer på at fordøje, således at den har flere ressourcer til rent faktisk at kunne fikse sig selv. Og det er en god idé. Og det gjorde vi blandt andet, da vi kørte juicet op. Der fjernede vi kød. Hvorfor? Er det dårligt at spise kød? Nej, men vi gav bare lige kroppen en pause i de 10 dage. Det er ikke sådan, at man aldrig mere skal spise kød, men i de 10 dage. Fordi det kræver så mange ressourcer at sende en klump kød igennem systemet i forhold til, hvis vi får det fra planteriet. Så det var en anden indsigt, jeg ikke havde skrevet på listen, men jeg kunne blive ved jo. Det er jo dejligt. Ja, så det her med, at du ved, vi er ikke andet end celler, vi består af 220 forskellige slags celler, det er det, vi er. Så i stedet for at tænke, hvordan kan jeg blive sund, så burde vi spørge os selv, hvordan skaber de optimale betingelser for de mange celler, der er inde i min krop? Og det, de gerne vil have, det er, de vil gerne have noget ilt. Det er faktisk det vigtigste. I kan prøve at holde jer for munden og se, hvor lang tid det går. 3-4 minutter er mit bud. Ilt er det vigtigste for jeres mange millioner celler. Vand er det andet vigtigste. Så vil vi gerne have nogle næringsstoffer. Ikke mad, vi finder ned i supermarkedet. Den mad, vi finder ned i supermarkedet, er næringsforladt. Så vi vil gerne have nogle rigtige næringsstoffer. Vi vil gerne spise mad, vi kan genkende. Så skal vi passe vores nattesøvn. Vi skal omgive os med nogle gode venner. Og skal vi være opmærksom på, hvad det er for nogle tanker, vi går og tænker. Har vi styr på de ting der? Så skal jeg garantere dig for, at vi har nogle glade celler også. Og er de glade, så er du glad. Er vores celler energifyldt, så er du energifyldt. Sådan er det. Sådan fungerer det. Det starter på celleniveau. Så går vi videre. Ja, jeg tænker, vi går videre. Ja, vi skal lave en brændenældejuice. Det er jo nemlig det, nu har du reklameret den brændenælde der, ikke? Er det ikke farligt at drikke brændenælde? Jo, altså det, man skal være opmærksom på, når man drikker brændenælde, det er, at det brænder hele vejen ned igennem halsen og ud igennem numsen også. Nej, det passer ikke. Det er ligesom om, at brændenælde, de bliver forsvarsløse, når først de har været en tur igennem juicemaskinen og blenderen. Så det kan man altså fint gøre. Nu har jeg puttet en lille håndfuld brændenælder i, eller nogen vil mene, det var en stor, men de er bare vasket, kommer ned, som det er. Så putter jeg en lille citron hernede med skrald. Det her, det er en opskrift, som jeg lavede rigtig meget. Børnene elsker det. Min dreng Bertram efterspørger det rigtig tit. Vores naboer kommer over og siger, skal vi ikke stå og have brændenældejuice igen? Altså, den smager fantastisk, den er frisk. Vi har det sure og det bitre fra citronen. Vi har det søde fra æblerne, og det er med til at kamuflere smagen af den her lidt urtede brændenælde. Og det er jo noget af det, jeg tænker over, når jeg udvikler opskrifter. Det er hele tiden have styr på balancen. Arbejde med de her kontraster, så kan vi kamuflere grøntsagerne. Så når jeg møder nogen, der siger, den smager godt nok af rødbede, eller ej, man kan smage grønkålen, så ved jeg, at de ikke har skruet nok op for det sure og det søde. For det er med til at kamuflere smagen af de her ting. Så kommer den ud her. Ja, og vi har jo hurmaskinen på tilbud i dag også. Den sælger vi til 4.000. Ja, og man kan jo stadigvæk nå at vinde en i aften også. Det er hovedpræmien. Hvis du kommer med her lidt senere, så husk at skrive på, hvilken by du ser med fra. Vi trækker lod om en Hurum H320 her om 5-7 minutter. Så skriv i kommentarfeltet, hvor du ser med fra, så er du altså med i konkurrencen. Vi når ikke lige at gøre den ren i dag. Jeg vil sige, at rengøring er jo super nemt. Man kan tage det hele over i vasken og skylde den af på ganske kort tid. Det har vi demonstreret i nogle andre Facebook Live, men det når vi ikke lige at gøre i dag. Se på YouTube. Ja, men ellers så er det bare lige at sige, at rengøringsmæssigt er altså ret simpelt med den der. Jeg har den selv derhjemme. Jeg skyller de store dele. Sin, der sidder inde i midten, tager jeg lige en tur med den børste, der ligger det til tørre samler. Jeg bruger normalt mellem 2-3 minutter på at gøre den der ren. Så har vi altså en super lækker brændenældejuice, og nu har vi talt meget om alle de der ting, vi kan gøre for at booste. Det er jo fantastisk, og man kan jo se livet her i det her. Det vibrerer jo, det er jo enzymer, det er levende mad. Hvis du vil føle dig i livet, så skal du spise noget mere levende mad, unge mand og damer og herrer, hvem der nu sidder og kigger med. Hvis du vil føle dig død, træt, gammel og deprimeret, så køb noget mere toastbrød. Prøv næste gang, du køber sådan en pakke toastbrød, prøv så at sætte hånden ovenpå det, og så klem den helt flad. Altså, den kan jo blive lige så flad som den her køkkenkniv, ikke? Spørg dig selv, om du ønsker at bygge dine knogler og dine tænder og dine ører op af de der ting, altså.
Nu har vi talt meget om det der med ting, vi kan fylde på vores krop, men en af de ting, jeg også gerne vil dele, det er, at vi må ikke undervurdere det, vi fjerner fra vores kost. Nogle gange så kan vi godt blive sådan lidt besat af, at så skal jeg spise det for at opnå det, og så skal jeg købe de her kosttilskud, så skal jeg gøre det. Men vi må ikke undervurdere effekten af at fjerne nogle ting fra vores kost. Der er nogle ting, der saboterer, og det ved vi også, når man uddanner sig som livredder i hvert fald. Det er det her med at stoppe ulykken, ikke? Stand til ulykken. Og hvad kunne det være? Jamen det er jo sådan noget som røg for eksempel. Så hvis du er vant til at sætte til 4.000 kemikalier suget ned i dine lunger, stand til ulykken der, inden du begynder at fylde på med alle mulige ting. Så, og det kan også være at skære ned på nogle andre ting, du går og spiser, som du godt ved, der ikke er det bedste for os. Jeg tror, vi ved jo godt, hvad der er godt for os. Det er jo ikke sådan, at det er en intellektuel sportsgren, det her. Vi ved jo godt, at vi skal spise det, der hænger på træerne, der kommer op i jorden, og hvis to gange om ugen, ved, og vi kan alle det der 600 gram frugt og grøntsager, du ved. Og dem, der har mest brug for at vide det, de ved det. De har fuldstændig styr på det. Det, vi mangler mere end andet, det er et redskab til at komme i mål. Og det er altså der rigtig meget, jeg ser juiceren og blenderen. Fordi trækker du min årlige juicer ud af mit grøntsagsindtag, så går jeg glip af cirka 100 kilo. 300 gram grøntsager fra min juicemaskine hver dag, det er omkring 110 kilo. Og det samme gælder for min smoothie. Så du kan se, så er der røget måske 150, der sætter til at sige, at jeg får 150 juice og smoothie hver dag. Det gør jeg i hvert fald. Så er jeg altså lige nede med 150 kilo grøntsager. Og det samme gælder for vores børn. Træk vi juice og smoothies ud af deres livsstil, så vil deres indtag af planter falde markant. Og det er bare så vigtigt. Fordi de der tarmbakterier, de påvirker os meget mere, end vi går og tror. Man kan lade for tarmens mikrobiota. Hver gang der går en tanke fra hovedet og ned til tarmen, så går der 10 den anden vej. Så det, de her tarmbakterier, de producerer hormonlignende stoffer. De gør så mange gode ting for os. Og det er bare så vigtigt, at de får noget godt mad. I virkeligheden, så skal vi ikke spise det, vi har lyst til. Vi skal spise det, de har lyst til, som Olof Borby, han siger. Så, og de kan rigtig godt lide grøntsager. Så, og der vil jeg så tilføje, at du ikke vil med at spise dem, så er der mulighed for at drikke dem. Og når du begynder at drikke dem, så får du lyst til at spise dem. Det er sgu ret genialt. Det er genialt. Og apropos hormoner, så er det også noget med, du har faktisk en Facebook Live. Altså, skal vi bare lige lave en lille sådan cliffhanger på den? Bare lige sådan jeg vil sige, at jeg glæder mig sindssygt meget til den næste Facebook Live. Det bliver nemlig med hele Danmarks hormonekspert, Caroline Fibæk. Og det er en håndtrækning til alle kvinder derude, og uanset om du er 30, 35, 40 på vippen til at krasse af og i slutningen af dit liv, så er det godt at se med, fordi vi skal tale om menopause, vi skal tale om de her hormonelle udfordringer, som man kan opleve som kvinder. Så der har jeg inviteret Caroline Fibæk med, det er 2. november, så der håber jeg rigtig meget også, at du vil kigge med. Og så laver vi overgangssmoothie og fytokiks. Vi laver alle mulige lækre ting, og det kan man også læse om inde på Facebook. Vi har lagt eventen op, så man kan gå ind og læse om det derinde. Ja. Vi skal vel lige hurtigt runde af med en smoothie-opskrift, bare lige for at ja, lad os sige, gøre vi det. Har været der, ikke? Og mens du lige gør det, så vil jeg jo også lige slå et slag, for det er jo endnu en ting, jeg gerne vil dele. Jeg har faktisk ret mange ting, jeg gerne vil dele. Det er dejligt. Bare kom med den, det er jubilæum. I min tidlige barndom, der lærte mine forældre mig, at mange bække små, de bliver til en stor å. Og der er ikke noget, der kan være mere rigtigt, når vi snakker sundhed. Så lad være med at sætte pengene på de der kurer og intervalkurer og så videre. Altså, sæt pengene på den lange bane. Og det er derfor, I Higher Life, vil jeg sige. Og jeg synes faktisk, vi gør rigtig mange ting for sundheden i Danmark. Fordi som webshop kunne vi halvere vores personale. Men fordi det er så vigtigt for os at kommunikere, og det er så vigtigt at uddanne. Altså, min største ønske, og det har det været i 20 år, det er at inspirere dig til at tage ansvar for din egen sundhed, fysisk og mentalt. Og derfor så kan vi godt lide Higher Life og godt tænke hverdagsagtigt. Så det handler rigtig meget om hverdagen, fordi det er alt det, vi gør i hverdagen, der tæller. Det er ikke det, vi gør en gang imellem, der tæller. Og så er det den lille forskel, som hen ad vejen bliver til rigtig meget. Man kender det også inden for finansverdenen, man kalder det for rentes rente. Den lille forskel, som bliver til sindssygt meget. Drikker du en daglig juice hver dag i 5 år, så bliver det til 3500 glas juice, som er blodrensende, blodopbyggende, med til at transportere affaldsstoffer ud af kroppen, bekæmpe inflammation osv. Tror du, det har en effekt? Selvfølgelig har det en effekt. Og så vil naboen sige, du er også bare heldig, du har gode gener. Nej. Fordi vi kan påvirke, hvordan vores gener de udtrykker sig. Det er et helt andet foredrag, hvor vi skal tale om epigenetik osv. Det kommer vi altså ikke til i dag. Men jeg vil bare sige, sæt pengene på den lille forskel, som hen ad vejen bliver til rigtig meget. Ja. Hvad har du lavet her? Jamen, jeg har lavet en af de lækre opskrifter fra Shortcut, som er jo en genial begynderbog. Ja, grønkål, ikke? Ja. Så det er bare basic lidt kål. Vi elsker grønkål. Kål. Det er grønkål i dag, det kunne også være palmekål og skvaderkål og så videre. Så det er 4 ingredienser og vand for hanen, det her? Simpelthen, ja. Lidt ananas, lidt lime, lidt avocado, isterninger. Skal vi ikke bare give den gas, og så er det det. Den kører vi på smoothie-programmet. Vi kører den færdig og drikker den, når vi er færdige om en øjeblik. Vi lovede at være færdige til tiden her. Det gjorde vi her. Boom. Den drikker jeg lige om lidt, den der. Ja.
Jeg kan se, at jeg når ikke meget mere, men det, jeg kan også godt lige overforberede mig en lille smule og lave det her. Jeg synes, vi har været langt omkring, og jeg håber, at I synes, det har været pissefedt. Jeg synes, det er gået rigtig godt, og jeg er faktisk rigtig glad. Og noget af det, jeg er også rigtig glad for, det er, at jeg fik nævnt den her mentale del. Fordi det er fint nok, at vi får bygget vores krop op af nogle gode byggematerialer, men vi må ikke undervurdere, hvordan vores tanker og vores følelser påvirker vores biokemi. Bliver vi rasende og gale og vrede, så kan vores immunforsvar være sat ud af drift i op til 4 timer efterfølgende. Så det hele påvirker hinanden. Men generelt være undersøgende omkring de der tanker. Prioritere noget tid. Sluk for Netflix. Læs en bog. Lad dig inspirere. Tag til nogle foredrag. Se nogle mere Facebook Live med mig. ja. Så vi skal holde os inspireret. Og det gør jeg sgu også. Jeg bliver også nødt til at skal inspireret. Og der er så meget modvind på cykelstien lige nu, som jeg ser det i verden. Der sker så mange crazy ting derude, og der er så meget støj på linjen, så hvis ikke vi på en eller anden måde træner vores evne til at finde tilbage og centrere os med os selv, så mister vi os selv fuldstændig i skærm og pis og lort. Og vi er nødt til at gå meget sådan mekanisk til værks, tror jeg. Derfor har jeg en router på min modem derhjemme, så internettet i hele huset, det slukker kl. 22. Så er det bare fedt at gå i seng. Når der ikke er internet alligevel, så du ved, det er jo ikke der, man så sidder og læser bog til kl. 1. Altså, det er jo når man er fanget af en eller anden Netflix-serie. Min kære bonussøn, han har 2 telefoner. Og den ene telefon, hvor der er spil og YouTube og hele lortet på, den er åben hver dag fra kl. 16 til 18. Når klokken bliver 18, så er den slukket. Den anden, der er Spotify og Mofibo på. Fint. Du ved, så vi bliver nødt til at være intelligent omkring det. Vi bliver nødt til at lave nogle benspænd, fordi det er bare svært. Der er masser af udfordringer, og der er aldrig blevet krævet så meget af os, som det er nu. Så vi har brug for noget godt brændstof, og så har vi brug for at være opmærksom på det, hvad det er for nogle tanker, vi går og tænker om os selv og andre for den sags skyld. Så skal vi ikke vinde den af her? Det skal vi. Vi skal have fundet en vinder. Vi skal have fundet en vinder. Inden vi lige gør det, så husk op ind på hjemmesiden, tilmeld nyhedsbrevet, så får du replayen sendt automatisk og alle opskrifterne i morgen tidlig kl. 6-7 stykker. Check. Lad os lige få trukket en vinder af Hurum 320, som er min favoritjuicer, som jeg har ønsket mig i over 10 år. Jeg nævnte det til et foredrag, jeg holdt i Silkeborg, hvor jeg sagde, at det kunne være fedt, hvis man kunne få en, man beholder på toppen, og så den ligesom høvlede det mindre stykker, inden det kom herned. Den er her nu. Den er der. Den er der. Det er så fedt. Den er genial. Og der er vinder. En, der bliver glad for den også. Det bliver Tina Tronja måske Sørensen, som man udtaler det. Tina Sørensen, og hun hedder Tronja. Tronja, ja. Ja, Tronja. Og hun bruger Westernebel. Westernebel. Stort tillykke med juicemaskinen, og tusind tak til alle jer, som har kigget med i aften, og som har kigget med de sidste 20 år, og alle jer, der stemmer på os hver dag, fordi det gør jo i virkeligheden, både på sociale medier og i vores webshop og hvad. Vi har brug for noget god energi derude. Tusind det tak. Det har vi. Ja. Tina, skriv til os på infosnabel.dk. Tak for i dag. Tak for i dag. Ha' det godt, venner.